Jo, hvad så sammen, og velkommen til den her video. Det her det bliver lidt en anderledes video, fordi normalt er jeg ligesom ude at vlogge, jeg er ude at lave et eller andet, jeg laver en video, et eller andet fis. Det nu laver jeg ligesom også en video. Men det var en lidt anderledes en, fordi jeg har streamet i dag, og der kom jeg ud for en lille episode, som jeg faktisk godt kunne tænke mig at dele med jer. Fordi jeg synes altid her på YouTube også, der er nogen, altså jeg har, det er selvfølgelig også noget, jeg selv har gjort, men vi snakker altid, når der sker nogle negative ting. Vi snakker altid om nogen, når nogen de gør noget galt, og vi snakker altid om sådan, vi snakker meget om hinandens fejl. Og det skal selvfølgelig også være plads til, man skal selvfølgelig også lige have lov til ligesom at sige, at hey, du er en idiot. Det skal man også nogle gange lov til at sige. Jeg selvfølgelig også have en grund til det. Er vi enige? Men jeg tænkte, hvorfor ikke også dele en episode, hvor der faktisk er nogen, der gør noget godt for en. Fordi at nogle gange, jeg har ligesom til altid selvfølgelig en masse artikler om, når nogen de gør noget idiotisk. Og der kommer 10 artikler omkring det. Mange artikler ser man så med, hvor der er nogen, der gør noget rigtigt. For eksempel Fjallefar, han lavede den der charity stream der for et års tid siden nu. Og den kom i det nordjyske avis. Jeg tror, den kom hos TV2-avisen eller sådan noget. Eller TV2 Nordjysk eller sådan noget. Og så kom den også lige en ekstrablad artikel. Det blev dækket måske sådan 2-3 steder eller sådan noget. Nogle gange skal man så også dele noget, når nogen de gør noget godt. Og i det her tilfælde her, så er det faktisk, fordi jeg sad og streamede, og jeg fik den idé, for jeg har lige fået min nye boosterboard, at jeg var ned en tur til Spar og lige køre en tur, fordi jeg tænkte sådan, det kunne være sjovt. Så jeg kørte mig en tur ned til vores lokale købmand, og jeg tog så i Fakta, der er en Spar en Fakta lige ved siden af en anden. Jeg smuttede så i Fakta, og der var det, at jeg ligesom livestreamede det, men jeg kom derned, jeg havde nogle varer i hånden, jeg havde købt noget is, jeg købte noget sodavand, fordi jeg skulle bare finde noget andet, jeg kunne køre med hjem med. Og det fik jeg så lagt op på båndet, og så fandt jeg ud af, at jeg havde ikke min punkt. Pis. Tag imod mobile pay her. Nej. Så jeg glemte min punkt derhjemme så. Og det der så skete var, at ham der sad bag i kassen, en ung fyr, han var så venlig at sige, jeg kan godt lade penge ud for dig. Og så var det så, at jeg bare kunne mobapay ham de penge der nu var. Det blev 62 kroner, så den mobapayede jeg ham. Og så var det, han betalte for mig. Ja, bestemt til mig, hvis det er. Har du mobapay? Ja. Åh, oh, du er en redningsmand. Hvor meget blev det? 51. 62. Hvad er nummeret? Det er service. Ja. Det er god service, ja. Man kan sige, om det er god service, eller hvad det er, et eller andet sted, det var ikke noget, han ligesom skulle, det var ikke noget, der var ligesom nødvendigt. Han kunne egentlig bare sige, nå, det er i orden, have en god dag, og så ligesom lægge varerne tilbage. Han valgte simpelthen bare at sige, du kan bare overføre til mig, og så skal jeg nok betale for dig. Det er måske en meget lille ting, og det er måske ikke noget, at man skal lave en hel video om lige frem. Men jeg synes egentlig nogle gange bare, at man ligesom sådan skal dele en fed historie, og en hyggelig historie, fordi det er fedt, at man bare ligesom, der er nogle mennesker, der bare er venlige, og der bare lige træder ind, hvis der er, man lige står med lorten i hånden, og man ikke rigtig kan gøre så meget. Min punkt, den lå herhjemme, fordi jeg har skiftet SIM-kort i min mobil, så den glemte jeg at tage ned i lommen, da jeg kørte. Han lige kunne træde ind og sige, jo, makker, jeg kan bare lægge ud for dig, og så sendte jeg ham penge på MobilePay. Det var nice. Og man kunne så sagt, om det var ligesom for dumt af Fakta, at ligesom ikke havde MobilePay. Det er de åbenbart afskaffet, så de har ikke MobilePay i Fakta. Men han bare siger, hey, du kunne bare sende penge til mig. Det synes jeg, det er røvfedt. Jeg synes også bare, det er nice, at med sådan en historie her, sådan en hyggelig historie der. Også de der historier der, hvor der er sådan et eller andet, en ung dude, der lige har betalt for den gamle dame, som der ikke lige har penge med sig, eller sådan noget shit der. Det synes jeg, det er voldt nice. Og hvis I også har en fed historie, så gerne skriv dem, fordi de er altid hyggelige at sidde og læse, og det er også bare sådan faith in humanity restored, er vi enige. Så i hvert fald, det var meget kort video, men jeg håber, I nød den, og jeg håber også, at I oplevede sådan noget lignende. Gerne skriv en kommentar om det. I hvert fald, vi ses i min næste video. Hey, hey.